Hej. I dag er vi ved Holbæk go-kart-bane. Og vi skal ud og køre med go-kart. Og det bliver meget spændende. Og det bliver meget sjovt. Og vi håber, vi klarer banen. Så skal vi lige se ind i det her værksted. Der, men det er lidt grønt, fordi det er så gammelt, ikke? Men alle de gamle ting her, det kan man jo stadigvæk bruge til noget fornuftigt. Hvis man sætter alle ting sammen, kan man måske få noget godt. Og jeg har lige fået hue på, for det er noget man skal, og så skal jeg lige over have en hjelm lige om lidt. Og det bliver meget fedt. Og så håber jeg også, at jeg nok skal klare hele banen. Når man starter i go-kart, så er man klare det her. Så når man sætter sig ned i os, så er det vigtigt at tage fat i sædet. Det eneste, der kan holde til, man sætter sig ned. Så det er ikke noget rimelig rart, når man sætter sig ned. Du tager fat i sædet, så tager man benene hen over de her styresten, og tager man heller ikke på. Så henover, og sætter sig ned i sædet. Så skal jeg nok justere sådan, så man kan tage sædet rigtigt. Når du kører ud her inden for bilen af, så kører du op fra enden op. Og så er der, kan du se, der står, husk at sænke farten op. Så man kører stille og roligt her, så kører man op og laver ligesom en U-vending, og så kører du den vej rundt. Så kører du derop og holder ved siden af lyset. Kører du derop og holder, og så holder du der, indtil lyset over det bliver grønt. Og så kører du også rundt på banen. Så når du ser, at jeg står på det ternede flag derovre, så betyder det, at løbet er over. Så kan man tage det stille og roligt, og så kører du ind gennem hullet, der er dernede for enden. Du kan lige se, når de her er færdige, så kommer de til at gøre nøjagtigt det samme, som du skal gøre. Så kan du lige lure af, hvordan man gør det, ikke også? Så er det godt. Det skal lige spænde sig. Så lige åbne ved siden en lille smule, så det ikke dukker. Sådan. Sådan. Så er du ned i den her, så jeg kan tage den. Tag den ud, så jeg kommer lige med nogle sider. Skal jeg tage den ud? Sådan. Så benene frem til pedalerne. Så der er kørt. Tak for. Go, Anton! Han var da helt vild, Anton. Han tog bare fuld speederen helt til bunden. Man har klaret alle svingene. Det vil det ikke regne med. Nej, puha, det så hasarderet ud, men han havde styr på det på en eller anden måde. Men det var godt, at han lige blev bremset. Er du klar? Er du klar, Anton? Sejt. Sejt. Godt kørt. Kør perfekt, Anton, det var. Sådan der. Så high five. Sejt. Ja, og tusind tak for god undervisning. Tusind tak, hvis I siger, at jeg var ude. Jeg skal lige klikke hjelm med en gang. Du har kørt så flot. Virkelig godt kørt. Tak. Så hånden. Godt kørt. Jeg har nogle tider til derinde, hvor du kan se, hvor godt du har kørt, ikke også? Jeg henter dem lige til. Kan han lige tisse? Ja, det kan du meget. Så skal jeg op og tisse først? Eller kan du lige få dine tider? Jeg kan lige. Okay. Tillykke, Anton. Må du se den? Tillykke også. Ja, det er præcis. Wow.
Sådan. Det var godt klaret, Anton. Det er jo flot pokal, du har fået der. Det er jo også meget flot kørt. Det er ikke altid, man får sådan en pokal for det. Vel? Nej. Det er ikke så tit, man får sådan en pokal for sådan noget. Skal den hjem og stå på hylden? Ja. Første gang du er ude at køre, ikke også? Så kører du, brugte du næsten 3 minutter på at komme rundt på banen, ikke også? Så tog du det meget stille og roligt, og så lærte du, hvordan man ligesom kører go-kart, ikke også? Så næste gang du kom ud og køre, der kørte du så en del hurtigt, kørte du, kom du så helt ned på 1,5 minut at køre, så du forbedrer faktisk 1 minut der. Det er rigtig meget. Det er næsten dobbelt så god tid, som du kørte til at starte med, ikke også? Og så, tredje gang du kommer og kører, så går du helt ned på 1,22, så du forbedrer med 10 sekunder yderligere. Det er rigtig flot, ikke også? Og det er derfor, man får medaljen. Eller præcis. Så det bliver bedre og bedre for hver eneste gang, du kommer ud og køre. Det er jo lovende. Mange tak. Tak for det. Super godt kørt. Sådan. Tillykke! Oplevelsen har bare været så fantastisk. Jeg vandt en pokal og det hele, og jeg er bare så glad over det. Her kan I se pokalen. Jeg er bare så glad over, at jeg har vundet den, og det er en kæmpe oplevelse at vinde sådan noget. Men ikke når slet ikke man skal vinde til noget. Man tænker bare, at man får en kæmpe ære og en kæmpe hånd. Jeg er så blevet dobbelt så god, som jeg havde forventet. Ja. Men nu er jeg bare så glad. Ja, nu skal vi have mad. Nu skal du have en stor burger. Ja, nu skal vi have en stor burger, og Det er kun med bøf og ketchup. ja, jeg håber, at alle dem, der ser det her, giver laks. Og jeg håber også, at I vil synes, at pokalen er fantastisk. For det synes Og velfortjent. og velfortjent. Det er den da også. Og hvis I synes det, så Så gå ind like på appen Anton P. Go-Kart. Så kan I se det hele, lige som I har lyst til. Og næste år, cirka 7 år måske først om 7 år, så kommer der sådan en, hvor jeg springer ud for en faldskærm. Ja, men det er først om 7 år, for jeg er kun 7 år. Er det godt at få lidt mad i skrutten? Ja, det var helt perfekt. Hej, nu skal jeg lige filme, at jeg klatrer derop. Yes. Det bliver nok lidt umuligt, men jeg gør mit bedste. Jeg prøver lige. Det her, det er godt nok ikke særlig meget til mig. Så er jeg helt tør op allerede, men jeg skal derop. Ja. Det ordner jeg. Bare. Se. Du er en rigtig ninja. Ja. Det var en dejlig dag. Jeg håber, vi snart kan komme igen, hvor vi kan gøre lidt mere på go-kart måske. Og så kan vi også spise ind til burger. Og I kan se, hvad der står her. På gensyn. Ja, på gensyn. Det betyder bare, at vi siger farvel til deres sted. Nu går vi lige hjem og spiller noget guitar af. Men vi kommer tilbage. Om 8 år. Aha.